Hej alle sammen og velkommen til den her unboxing video. Vi har købt en masse ting fra Temu, så vi unboxer den lige. Så vi har den her, det er muligvis et eller andet med et studie. Det står der i hvert fald på pakken. Ja, det er hurtigbriller. Fede. Fedt. Jeg til det næste, jeg kigger ikke på nu. Det er sådan en her. Det er til når vi kommer til Tyrkiet. Der er 39 dage til. Så ja. Så den tænker jeg bare lige, at vi får min far til at fikse, når vi er færdige. Så smider jeg lige klip. Hvor kan du lige komme med en kniv eller saks eller sådan noget? Så har vi sådan en her. Jeg tror, det er nogle solbriller i nart. Jeg tager lige en kniv. Og kommer der lige en kniv. Eller kommer. Jeg tror, det er en solbriller eller noget. Ja, det er nogle solbriller. Det er sådan nogle solbriller, hvor at hvis nu det er nat, så kan man få det til at ligne, at det er dag. Sådan. Ja, det virker så ikke. Det ligner. Det er meget bra her. Ja, de er ikke så skønne. Lad mig sige det sådan. Så vi lige lidt andet. Så det er dem her. Jeg gider ikke lige at pakke dem ud, men det er nogle snørebånd til mine sko her. Som jeg skal sige, så jeg pakket min arm, så er det lidt svært at åbne pakker og alt muligt mærkeligt. Et opløst. Det ligner det. Nå ja. Det er min solcelletingest. Nå ja. Lad os lige prøve den. Jeg vender lige tilbage, når vi lige kommer udenfor. Nå, så lad os vi teste, om det virker. Nej, det virker ikke. Prøv at se. Kan I se? Det virker ikke. Det skal være grønt. Nå. Og det koster også kun de der 40 kroner, tror jeg. Ja. Jeg kommer tilbage, når vi lige kommer ind for. Nå, ja, det virker jo så ikke, som sagt. Prøver vi den her. Hvad fint er den? Jeg tror, det er noget, min mor og far, de skal dø. Så den tager vi ikke lige. Det ved jeg ikke lige, hvad. Men. Og så har vi mit telefoncover. Ja. Nå, sådan her ser det ud. Ja. Så har vi sådan en prime tingest her. Sådan en, hvad hedder det, sådan de der tyggegummi prime, eller hvad de hedder. Ja, de der tyggegummi.
Eller dem, der siger, for de smager. Hold, heller den er tung, den her. Nå ja, jeg tror godt, jeg ved, hvad det her det er. Jeg tror, jeg ved godt, hvad det her det er for en pakke. Eller, jeg vidste. Den her, den kender alle. Ja. Jamen. Ja. Eller hvad siger det? Det er ligesom sådan en squishy, eller hvad hedder det? Ej, den er dejlig at trykke på. Ja, det var så det sidste. Ja, der er ikke mere. Nå, vi ses. Hej.